Cappuccino! Kom, prinsesse. Okay. Du er sgu ikke gå ud. Jeg var ude i skoven her til morgen med harpen, da der kom en stor fugl og stjal den, og nu kan jeg ikke finde den. Jeg er så skuffet over dig. Harpen er Osak stort stolthed. Det eneste værdifulde, vi ejer. Uden harpen har Osak intet. Jeg er så skuffet over dig. Gå ind på dit kammer. Siva! Siva! Kan du høre mig? God aften, Riven. Vil du ikke med ud og rive en tur? Jo. Kom. Kom. Jeg har mistet harpen. Det var ikke så godt. Kan du ikke bare finde den selv? God idé. Vil du tage med mig? Du kan altid regne med mig. Okay. Riven, se Osak! Hvem har vi her? Hvad var det? Lad os gå om og tjekke. Der ligger en pil der. Åh nej, ikke min harpe. Siva, hun trækker ikke vejret. Hallo, kan du høre mig? Riven, hun ligner dig på en prik. Du har jo ret. Siva, hun er ved at blive kvalt. Hvad skal vi gøre? Det ved jeg ikke. Det er din søster, Siva. Hun hedder Yngla. Dine forældre mistede hende til den onde troldlever Toge. Han vandt hende som hustru i en kamp. En kamp i bue og pil. Din fader tabte og måtte give sin kære nyfødte datter væk. Yngla har hele sit liv været hos Toge. Da Riven slog ham ihjel, hævede forbandelsen, og Yngla var fri. Yngla, det er min søster. Det var harpen, der reddede dig. Vil det sige, du er min lille søster? Ja. Vi skal skynde os hjem til mor og far. La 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 happy day, oh happy day, oh happy day, oh happy day, when Jesus was, Okay. Nu er vi ved at røve op. Det er rigtig godt det her. Du er færdig med det her.